Goddag folkens, så er vi tilbage. Og jeg har tingene nu. Og nu prøver vi forfra igen. Forfra? Eller ikke helt, men vi prøver ja, derfra. Og Thomas, han er her endnu, og jeg er her. Jo, det er jeg bag ved mig og chiller lidt. Nå, hvad fanden skal vi lave nu, John? Mine? Vi skal lave mine? Ja. Den er gang, John, ikke? Så skal vi prøve at lade være med at dø. Ja, vi skal sgu lade være med. Det er sgu ikke fornuftigt, ja. Jeg laver lige en pickaxe. Skal du have en jernpickaxe, det eller hvad? Bare ikke så højt, Jimmy. Hvad? Hvad siger du, Thomas? Skal du have en jernpickaxe til? Ja, tak. Kan vi lave en lille bladet? Kom nu, Thomas. Vi skal ned og ringe for helvede. Hvor er du klar? Ja. Gør så. Edderkop, edderkop, edderkop. Prøv lige at vente, prøv lige at vente, inden jeg går videre. Hvis jeg fucking har noget mad. Jeg har mad. Jeg har to stykker kylling på mig. Okay, kan så Thomas, nu skal jeg viske og kræfte med. Yeah. Fuck, du hacker, man. Hvorfor? Så går du bare ligesom foran mig her, hej. Jeg tager rusjebanen ned. Wow, slime! Hvad? Fucking god. Thomas, har du fakler med ned? Nej. Dum pap. Har du det? Og mig og John, vi elsker at lave Minecraft. Jeg elsker det. Hvor det fucker det? Det tager lidt tid, Jimmy. Yes, nej, der er ikke meget, jeg kan lide. Jamen, det er jo ikke sikkert overhovedet, vi kan gøre det. Det har jeg sagt til det mindst 10 gange. Fordi at du stadigvæk... skal lave lyden op. Jo. Eller lyder vi som handicapper. Og jeg skal ikke lyde mere handicappet, end jeg gør i forvejen på de her videoer, mand. Har du ikke hørt mig, eller? Ikke nu, hvert fald. Yo, bitches derude. Alle jer, der ser med. Ja, yeah, for cool. Så går man til. John. Yes, baby. Jeg har fundet dia. Har du fundet diamant? Ja. Yeah. Sindssygt. Hvad fanden var det, jeg ville? Og jeg er en fakler. Jeg går bare sådan random rundt, og så kan jeg pludselig tre til en anden. Og jeg er en længere, hvor jeg kan finde op igen. Er du med til mig her? Fuck, jeg lyder som et pivdyr, jeg gør. Hvad er et pivdyr? Det piver ikke så meget, der. Okay, nu har jeg lavet 64 gange to fakler. Så får vi 64 mere. Ja. Du kan jo overveje at gå til, hvad hedder det, musik? Så laver du sådan noget lort. Mig og Thomas, vi laver let's play. Vi... og vi skal lave noget combat arms. Løber de? Det er fucking fedt. Oh my god, så er der bare to creeper der. Fuck, det var tæt på, jeg hoppede direkte ind og lave det. Så spring der, hvis du vil mig noget.
hader altså det der, som er vand der med. Så får man svært at bekæmpe det. Jeg er spidser ikke. Læg! Hader læg! Jeg sagde, jeg hader læg. Jeg ved sgu det ikke. Min fritidsinteresse, det er læg. Der findes simpelthen ikke noget bedre end læg. Hvad, Jimmy? Hvorfor skal vi vide det? Hvorfor vi skal vide hvad? Skal vi sgu da ikke? Ja. Thomas, har du fundet noget? Godt. Ja, jeg har det. En jern og noget kul og noget diamant og... Sådan lidt af det hele? Ja, jeg kan også godt få noget redstone, hvis det er. I må undskylde, jeg hoster helvede til, mand. Jeg kan ikke gøre for det. Jeg har det ikke lige så godt lige her. På tiden. John, han er en syg, mand. Så John, skal jeg tage redstone, eller? Ja, det skal du tage. Vi skal have det hele. Alt. Alle ressourcer. Ja, alt. Og vi skal have alle diamanter i hele spillet. Ja, alle diamanter i hele spillet skal vi have. Jo. Altså det, man skal spørge, om man så nej, kan man bruge, ikke? Nej, det er vigtigt, at vi men Minecraft er jo endelig stort. Jo, det er. Nej. Du drejer hele Minecraft rundt, mener jeg. Jeg vil prøve at finde op i det. Når du sådan siger, at vi skal have alle ressourcer, så tager jeg lidt. Jeg håber fucking, jeg er høj nok i den her video. Jeg kan fandme ikke gøre for det, mand. Jeg håber, jeg er lavet i den her video. Jeg håber, jeg er lige så høj, som du var. Mindst, eller lidt mindre måske. Nej, jeg er mindre. Jeg prøver simpelthen at finde op i det. Wow! Kan jeg altid finde op. Skal jeg slukke vandet? Nej, det gider sgu ikke. Hvad for noget vand? Ikke noget. Ikke noget. Jeg er i stedet med mave og vand og sovje og... Nej, nej. Men du aner bare ikke, hvor inden jeg er. Nej. Er det ikke en crevice, det hedder det der, hvor der er sådan en kæmpe lang rune? Det er sgu da ikke. Gå ind på mappet, og så se det der hus der. Hvorhenne er du så? Nu er det ikke. Jeg ved godt, hvorhenne du er. Så. Jeg så lige dit navn. Oh yeah, jeg fandt guld. Prøv lige at stå hele tiden. Ja, jeg fandt guld! Du burde eje. Det her guld. Hey John, prøv lige. Nå. Thomas. Ja. Ja, Thomas. Ja, Thomas. Ja, Thomas. Du er en dygtig dreng. Ja. Du er en dejlig dreng. Det må man gerne. Jeg vil faktisk gerne sige tillykke til Brian med de 10.000. Nå ja, det vil jeg også. Det vil jeg også. Men jeg var også, vi skal også huske at sige tillykke til Gex. Ja. Ja, Gex. Tillykke Brian med de 10.000. Tillykke til de to. De skal sgu nok blive store. Hej Thomas. Okay, vil du have lidt fakler? Jo, tak. Få det med. Hvor er en af de?